at komme ind til Medicinsk Museum, fordi den er en del af den blindehistoriske samling, vi overtog for nogle år siden. Hvorfor er der så en giraf på den blindehistoriske samling? Jamen det er der, fordi den har været brugt til undervisning af blinde børn. Blinde og svagseende børn. Og den her giraf er jo rigtig, rigtig flot. Den er lavet i slutningen af 1800-årene, sandsynligvis i Tyskland. Og den har altså været brugt til at fortælle børn i naturhistorieundervisningen, hvordan en giraf ser ud, hvordan den lever, hvordan den har det. Og for at lette børnenes forståelse af giraffens udseende, giraffens form, så har man altså haft sådan en følemodel her. Den har altså været en del af den anskuelsesamling, som vi overtog sammen med den blindehistoriske samling. Den skal renses forsigtigt, tørrenses, og vi kan jo se, at inden under støvet her, er der en rigtig fin bemaling af giraffen. Den skal så meget forsigtigt renses bagefter, uden at vi beskader, malingen på den. Den kan blive rigtig fin. Og så skal vi selvfølgelig have limet halsen, hovedet, ører og hornet på igen. Den giraf, den kan så komme til at blive rigtig fin igen. Nogle giraffer dør, og nogle giraffer lever. Sådan er det. Det er naturens orden, men den her kan blive fin igen.